Hvad så allesammen, og velkommen til episode 3 af... Hvad så allesammen, velkommen til episode 3 af Alexis Vejs Succes. Tak for støtten på de andre episoder. I skal bare fortsætte, drenge. Det betyder virkelig meget. Men ja, vi skal i hvert fald i gang med Alexis Vejs Succes endnu en gang. Og jeg vil lige hurtigt informere, inden jeg helt starter videoen, med, at vi snart runder et år på den her kanal. Det gør vi faktisk den 1. august. Så jeg overvejer, om jeg skulle lave en Snapchat Q&A til den, hvor der er, at I kan så komme ind med nogle YouTube-relaterede spørgsmål, eller andet. Måske, hvornår jeg starter på YouTube, eller andet. Bare nogle spørgsmål, hvor I så sender mig videoer. Jeg kommer nok til at kun at tage videoer med, men hvis det er, der kommer nogle specielle spørgsmål på billeder, så tager jeg nok også dem med. Men så vil jeg bare lige reklamere lidt for min Snapchat, som også kommer til at stå på skærmen lige nu. Den må du bare gerne gå ind og add, og så gøre klar til, når jeg laver et Snapchat Q&A. Jeg regner med at gøre det dagen på her, hvor jeg uploader den her video. Ellers så gør jeg det næste dag. Så hold øje ind på min Snapchat, i hvert fald det betyder utroligt meget. Jeg lægger my story ud, og så skal I bare sende videoer. Jeg tager nok de fleste videoer med. Billederne ignorerer jeg nok for det meste. Jeg tager i hvert fald videoen som første prioritet. Ja, det var bare lige hurtig information. Men ja, som sagt, hold det ser altså sådan her ud lige nu. Og vi skal ind bare ind til første kamp, så ja. Og i vores første kamp kommer vi op imod 53 rated 57 holder med i Barbo faktisk, som lige har skiftet klub, kan jeg se. Med en rimelig solid forsvar, så det skal nok blive udfordret. Ej, vi har Sanchez, det lige meget. Åh, godt spillet. Så er det bare ned ad banen. Sanchez, du kommer bag os, kan jeg se. Åh, vi får straffe. Hvor er det fucking vigtigt. Sådan. Puh, Sanchez, please ikke skuff mig. Kom så, Sanchez. Kom så. Ja tak, Sanchez. 1-0. Vigtigt. Efter 27 minutter, drenge. Vigtigt. Sådan, Sanchez. Allerede en opgradering. Det var tæt på. Sanchez stjæler bolden. Ligger den der. Sanchez får den igen. Sanchez, så skal der scores. Sådan, Sanchez. 2-0 i hvert fald. 2 opgradering indtil videre, drenge. Vigtigt. Sådan, Sanchez. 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 Er vi allerede ude i Raid Squid? Really? Der er spillet 40 minutter. Yes. Og til anden kamp i den her hvad? Nå, til anden kamp i den her episode kommer vi så op mod 78 rated 100 holderen. Var det fucking Tots, Ramsey, Ironman, Wijnaldum, Purple, Hero, hvad du vil kalde det. Jeg holdt det nok det bedste hold, vi har mødt indtil videre, hvad jeg husker. Og vi har kun spillet den sådan 2,5 episode, og jeg kan allerede ikke huske, hvem vi har spillet mod. Sanchez fortsætter presset. Sanchez, Chavi for Ballerin, Chavi, what the fuck, med 1-0, woo! Sådan, Sanchez, vigtigt, og vi stjæler endda fra en af vores kommende, lad os bare sige det sådan. Og så ligger vi den op til Sanchez. Sanchez vinder. Sanchez, og Sanchez gør det til 2-0, drenge. Hold kæft, den bombe i den her episode, ligesom vi har set i de andre, og 2-0 til Sanchez, hold vores, ja, 2-0 i hvert fald. Nej. Ej, hvad laver mit forsvar? Hvad laver han? Jeg prøver at sparke den væk, og det eneste, han gør, er at tage langt træk. Okay, Sanchez med bolden. Sanchez lige med Borgo, og der. Så kommer lige maven, vi ligger med Sanchez igen. Og gør det til 3, ja, i hvert fald. 3, drenge. Sådan. Oh my god, kom nu, lad mig score. Okay, vi prøver noget. Lad os prøve noget. Læg den der. Læg den videre til Sanchez. Laver lige et lille driblinger. Og laver lige den der. Og laver også lige en skudfind. Au. Nej, Butlan, please. Nej. Sanchez, han ligger så en god position her. Holy. Kom nu. Okay. Nu bliver det bare akavet, at jeg ikke får scoret. Hvis jeg ikke får scoret, han laver lige et skud, finder op. Finesser den. Butlan, please stop. Det fortjener et skud. Nej. Var det godt spillet. Sanchez afslutter. Der sætter vi den ind til 4-1. Endelig får vi scoret med Sanchez. Lige efter første halvleg i hvert fald. Så 4-1. Sådan. Det gør ondt. De brune sweater den. Hold kæft for... Min mand kunne have reddet den der, så glider han bare i stedet for. Hvad fanden er det for noget pis? Men der bliver kampen flot af, og vi vinder 4-2. Det betyder, i alt der har vi fået 4 opgraderinger i den her episode, tror jeg. Nej, det passer så bare slet ikke. Okay, der er i hvert fald nogen, der mangler kontrakter. Men i dag der fik vi simpelthen samlet hele 7 opgraderinger sammen, så
dem kan du egentlig se lige her. Sådan her, så hold os ud lige nu i hvert fald. Ja, jeg vil sige tusind tak, fordi du gør sig med på den her episode. Husk endelig at smide like, hvis du kunne lide videoen. Og selvfølgelig subscribe, hvis du er ny. Og så vil jeg godt vide, hvad du synes om videoen nedenunder i hvert fald i kommentaren. Og kan vi ramme 100 likes i hvert fald for ny, det betyder utrolig meget, dreng. Tak, fordi du gør sig med. Vi ses i næste video. Hej hej. And grab yourself a beverage, a hop if you wanna just bounce to my liver. Is the evidence, as they say, is in the pudding. So show me the money like my name is Cuba Gooding.